Oh, I have gecko, bilang gecko. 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 Look. Så vi er ved at nå frem til noget ceremonitid. Resten skal ikke komme, og her er grisen. Og for gavne. Det her, det kan I få en forklaring på senere. Hvad farvet selv skal vælge, hvad det går efter. Det er så mere. Men det vil jeg lige tilbage til. Hver tag. Go. Dari sana. Bagaimana mau pis pegang adiknya? Dulu awalnya lihat tuh. Lihat di foto tuh. Ya sudah. Fisk og endnu godt fanget i fanget. Nogle forberedelser til selve ritualet her. De er færdige. Store borracha, der er Yang ganteng tak tempat, hari aja cukup.
Sampun. Oh, ampun, salam. Gasal-gasal orang dulu. Gasal-gasal. Gasal. Oh, amin.
Oi, cilek-cilek. Ah. Masa ngantok, mari tanya. Ang. Mas 10 kg tuh, Mas. Adik Bunda tadi makan mas ya. Gitu. Kalau di pasar